Også tak, fordi jeg må komme her i dag og få lov at snakke til jer. Jeg havde egentlig tænkt mig at lave sådan lidt oplæg over at komme mig på søde milde, men jeg synes ærligt talt ikke, vejret har været til det. Fordi det har været koldt her i foråret, så jeg har valgt at gå ud fra et digt af Carl Scharnberg i stedet for, som hedder: Hører du nogen kalde på store og stærke mænd, så er det tiden at samle alle de svage igen. Den, der ikke tør vælge, af hvilken vej han vil gå, ender som en sten i den trappe, som de stærke træder på. Den, der vælger at kæmpe, trods vished om nederlag, ved at andre vil følge, så svage bliver stærke en dag. Vi kan lige så godt sige det, som det er. Det er ikke det største vælgertilslutning, vi har i en socialdemokratisk ledet regering, som vi drømte om, da vi gik i regering for 1,5 år siden. Det betyder ikke, at vi ikke skulle have gjort det. Det betyder ikke, at det vi gør ikke er det rigtige. Det betyder ikke, at vi ikke laver fejl, eller at der er ting, som bekymrer mig, som jeg kunne tænke mig anderledes. Det betyder snarere, at vi ikke er gode nok til at kommunikere ud, hvorfor vi gør, som vi gør. Måske hænger det også lidt sammen med, at vi siger noget andet, end vi gjorde tidligere. Ikke fordi vi er løftebrydere, men fordi det er en anden tid, vi lever i, end vi gjorde før. Venstre kaldte på de store, stærke mænd. De påstod, at vi kunne købe hele verden. De favoriserede de rigeste, og så glemte de bare at konsolidere økonomien til dårligere tider. Det er årsag til, at regeringen med statsministeren i spidsen nu er ved at samle de svageste. Vi skal alle, hver på vores måde, være med til at sikre, at Danmark ikke ender i samme ulykkelige økonomiske situation som vores sydeuropæiske venner. Statsministeren er nødt til at turde vælge, hvilken vej vi alle sammen skal gå. Så vi ikke alle sammen ender som en sten i den trappe, som de stærke træder på. Vi skal alle vælge at kæmpe, selvom der er nederlag og dårlige meningsmålinger, sådan at alle de svage også bliver stærke en dag. Og så vi har råd til velfærd, når de unge bliver færre, og vi ældre bliver flere. Carl Scharnberg var en klog mand. I mellemtiden så skal vi bare huske hinanden på, at de der allersvageste i vores samfund også skal have et værdigt liv. Og at vi ikke lader nogen, som på grund af psykisk lidelse eller manglende fysisk helbred, ikke kan forsørge sig selv eller være uden forsørgelse. Vi skal ikke udøve hets og sparke til dem, der i forvejen ligger ned. Til november er der kommune- og regionsvalg. Socialdemokraternes valgprogram er ved at være færdigt og bliver endelig vedtaget på Socialdemokraternes regionsrepræsentantskabsmøde. Det er et svært ord. Den 14. maj. Socialdemokraterne i Region Sjælland, de har nøglen til Region Sjællands fremtid. Vi vil nemlig udvikling og ikke afvikling. Vi vil sikre mere sundhed til borgerne i hele regionen. Vi arbejder med forskellige idéer til, hvordan vi også kan nå ud til de såkaldte udkantsområder. Ja, vi vil i virkeligheden helst afskaffe udkantsområderne ved at søge mest mulig indflydelse på infrastrukturen, ved at samarbejde om trafikkorridoren imellem København og Hamburg, ved at søge at sikre et stop her i vores region. Man ved fra byen Lille i Frankrig, at det havde en enorm indflydelse på udviklingen af byen der, på erhvervslivet, uddannelsesniveau, på befolkningen og som helhed. At de fik et stop ved tunnelforbindelsen mellem Frankrig og England. Det skaber jobs, og det skaber uddannelsespladser. Vi sikrer også uddannelsespladser gennem sociale klausuler, når vi sender byggerier i udbud. Og i sidste uge kunne vi til min store glæde læse, at 2012 var det år, de sidste 10 år, som havde haft flest unge i praktik- og lærepladser. Den udvikling skulle gerne fortsætte. Vi vil søge indflydelse, og her kommer Rasmus ind i billedet. Nu har han godt nok kørt, men jeg fortalte ham det også forleden dag. På at få ændret de finansielle vilkår for psykiatrien, således at de kommer på finansloven, i stedet for som nu, hvor de bliver finansieret af satspuljemidler. Det giver ringere mulighed for at kunne langtidsplanlægge, fordi man ikke kender sin økonomi ret lang tid frem.
Vi ser i øvrigt frem til færdiggørelsen af det store psykiatrihospital i Slagelse, som vil give den psykiatriske behandling et tiltrængt løft. Vi søger samarbejde på tværs af partier. Vi har lavet budget i enighed i denne periode. Vi søger også samarbejde på tværs af regioner. Vi har et rigtig godt samarbejde med blandt andet Region Syd. Vi samarbejder også med Østersøregionen, med Region Skåne om sundhedsprojekter og med Tyskland om cancerbehandling og meget mere. Vi har også vores regionskontor i Bruxelles, som er en stor gevinst for både offentlige institutioner og private erhvervsdrivende her i vores region. Derfor håber vi at kunne fortsætte det gode samarbejde, det gode arbejde, som vi har gang i. Hvis Venstre får magt, som de har agt, så er der meget, der tyder på, at de vil afskaffe regionerne og erstatte dem med 5 bestyrelser, som ikke kan afsættes, fordi de ikke er folkevalgte. Den fremtid tror jeg ikke bliver bedre. Jeg tror ikke, den bliver billigere. Regionerne har nemlig vist deres værd. De har fået styr på økonomien. De har langt hen ad vejen fået styr på behandlingerne. Og 9 ud af 10 patienter er tilfredse med den behandling, de får, når de er indlagte. Faktisk viser den undersøgelse, som kom i går, at hele 96 ud af 100 er tilfredse med den behandling, som de får i ambulatorierne. Det er bare så ærgerligt, at det er de negative historier, som fylder i medierne. Og det kan desværre ikke undgås, at der også vil ske fejltagelser, når der er mennesker indblandet, og når der går mere end 1 million mennesker igennem vores sygehus om året. Sundhedsministeren havde stor ros til alle medarbejderne i går, da hun skrev om den nye undersøgelse på Facebook. Og ved I hvad? Det er faktisk velfortjent. Denne uge blev så ugen, hvor børnene kom tilbage til skolerne, og det er rigtig godt for dem. Jeg er ærgerlig over, at det skete ved et indgreb, men som konflikten udartede sig, så var der nok ikke andre muligheder. Indgrebet har banet vejen for folkeskolereformen. Efter min mening er det en reform, som vil give mange muligheder for mange børn, som ellers har det svært. Jeg finder det bemærkelsesværdigt, at konservative og Eva Kjær ikke kan støtte flere aktivitetstimer. Har de stadig ikke hørt, at fysisk aktivitet øger indlæringsevnen? Har de stadig ikke hørt, at succesoplevelser i de kreative fag styrker deres indlæring i de boglige? Jeg kan ikke forstå, at de ikke vil være med til at sikre, at de elever, som ikke har mulighed for lektiehjælp hjemme, får de samme muligheder for at dygtiggøre sig og opnå uddannelse som dem, skal lige se, hvor langt jeg var nået, opnå uddannelse, som gør dem i stand til at vælge frit på alle uddannelseshylder, og dermed få et interessant og spændende liv, hvor de også er i stand til at forsørge sig selv. Jeg troede egentlig, at det var god konservativ politik. Det er i hvert fald god socialdemokratisk politik, at alle børn kan læse og skrive, når de kommer ud af skolen, at alle har mulighed for hjælp til lektier, at de alle har mulighed for succesoplevelser, og næsten alle er i stand til at kunne få en uddannelse, og dermed kunne forsørge sig selv og deres familie. Så jeg glæder mig til at se, hvordan regeringen vil gøre en i forvejen god folkeskole endnu bedre. Og så håber jeg, at maj bliver mildere, end april var. Tak fordi I kom i dag. Tak fordi jeg fik lov at sige noget. Fortsat god maj.